af i arenaen. Klar til kamp. Skal vi lige lade ring-announceren tale. Først har jagten sin professionelle kamp, nummer 34. 14 gange har han stoppet sine modstandere før tid. Fra Mexico, Roberto Bueno Duarte. Informationerne på skærmen. Roberto Duarte, 19 sejre, 14 af dem før tid. Mads Larsen er 22 år gammel, han vejer 76,9 kilo. Mads han til jagten boksede 8 kampe, og alle 8 er vundet, og 6 af dem har Max vundet før tid. Så godt imod tomorrow's champion, stjernesvøb, Mads Larsen! Kampen er til supervægtvægt, indtil 6 omgange, og kampen er Jes Andreasen. Roberto Bueno Duarte har været inde med nogle af fagets store navne, blandt andet Darren Van Horn. Tabte der på en dramatisk knockout, var borte fra ringen et par år. Ja, Darren Van Horn var jo dobbelt verdensmester, skal vi huske at sige, så det var en af de skrabe drenge. Er nu tilbage. Forsøg på et comeback, der har givet både glæde og sorger, par sejre, par nederlag. Det er svært at vurdere, hvor han står endnu. Men i hvert fald her står Mads Larsen med et højere kindkys. Spørgsmålet er, hvor længe han overhovedet står, for sådan som Mads han har været boksen i den sidste tid, så vil det blive svært for mexikaneren, tror jeg. Mads var i sin amatørtid det største talent. Alle eksperter sagde, at de sjældent eller aldrig havde set noget lignende. Som professionel har han haft håndskader, problemer. Derfor kun 8 fights på de 2 år. Men Ove, på det sidste har vi set ham i en forrygende udvikling. Jo, men efter at hænderne er kommet i orden igen, så har vi jo set den gamle Mads, som jeg så må sige. Den Mads, som de priste og berømmede, og som virkelig kan næsten alt i en boksering. Så lige før Ove, det der smukke uppercut, højre uppercut, han slår ind under paraden. Han slår lynende snap med den højre hånd. Bum. Duarte er for langsom. Ja, den kamp ikke komme til at gå 10 nu, det tror jeg ikke. Han er for langsom på næver i bevægelse. Og Mads gør det, der er typisk for en fighter, der ved, han har en knockout punch i de næven. Han går meget tæt på sin modstander. Den højre han har, den er værd at se på, fordi det er ikke bare et forsvarsvåben, det er virkelig et angrebsvåben også, hans lige højre der. Se hvor han rammer der. Han ryster rent faktisk mexikaneren med lige højre. Det er sjældent, det er nok det du beskriver, det er sjældent, at en fighter ryster en modstander med et jab. Og så slår han jo hårdt til kroppen nu. Han slår brølende hårdt på begge hænder, og han kan meget boksning. Altså, den højre, undskyld. Ja, det bliver en kort kamp. Den sad. Han mener selv, at han vil være klar til at bokse ned i løbet af 4-5 kampe, og jeg er ikke utilbøjelig til at tro, at han har ret. Fordi det her, det er for ulige. Han har kvalitet til væsentligt stærkere og væsentligt bedre modstand. Og de sidste 3-4 kampe, hvad der vel nok overrealistisk bedømt, er hvad han har brug for en EM-fight. Ja, han har brug for at gå lidt længere kampe, og dermed skal han have nogle modstandere, der er gode nok til at give ham kamp i hvert fald 8 eller 10 omgange. Men i dag har han altså gjort det fremragende her i første omgang. Se lige der i slow motion. 2 gange det højre jab, og så den dybe højre til kroppen. Og vi skal jo heller ikke glemme, at vi får jo masser at se snart igen. I Belfast er han jo også på plakaten.
når Johnny skal bokse om verdensmesterskabet om ugen. Og det er som sagt, og det kan ikke siges for tit, her på TV3 lørdag midnat. Garanti for drama, helt sikkert. Johnnys kamp mod Wayne McCulloch kan ikke blive andet end mægtig drama. Det er to små hissige fyre. Vi er tilbage her hos Mads Larsen, der hugger med højren. Netop hugger med højren. Han jabber ikke. Han knalder den ind på kæben af sin modstander. Han har sluggerens teknik. Slår helt igennem fra de flade fødder, helt ned fra gulvet. Så der er så meget saft og kraft. Og nu gør han ham færdig. Ja. Men han stiller sig modigt op i hjørnet og tager fighten op, og han har jo heller ikke andet at gøre. Det har mexikanerne ikke. Elegant stil, Mads Larsen. Tæt på sin modstander, og så dette tilbagesvejende læn i kroppen. Jamen, han, sådan som han bokser i dag, så sætter han jo ikke en fod forkert op i ringen. Også er god i sin undvigelse, og bevæger sig godt. Og så krydser han med den venstre. Ja, han nåede fra brejen op, ellers så kunne kampen have været forbi. Der bor altså noget sejt i Duarte, han kan blive hængende derinde. Ja, han er en stærk dreng. Godt, Mads. Men nedbrydning er i gang. Mads Larsen, en herlig ung fighter, der har potentiale til at blive stor i det professionelle game. Ja, og som nu langt om længe er i gang med at opfylde alle de løfter, han har givet. Så stød til kroppen, uppercut vil være god medicin lige nu. Flot. Ej, hvor er det flot. Var det flot, effektivt, konsekvent. Ja, han skal have efter de nye regler, så skal han have tandbeskytteren i munden, før kampen må blive fri. Men alright. Og det gør lige, at han lige præcis overlever. Vi tager en kort pause fra dramaet her i Randers. Tredje omgang. Spørgsmålet er, hvor længe var det her? Men det gjorde nu ikke noget, om det var en omgangstid, fordi hvor er det dog en nydelse at se en Mads Larsen, der endelig begynder at leve op til sit store potentiale. Helt sikkert. Vi må også sige, at mexikaneren, der jo er den næstbedste i det spil der, trods alt er en fighter. Han boksede også så sent som i sin sidste kamp om det karibiske og mellemamerikanske mesterskab. Ja, så må man give ham Ove meget hjerte, fordi der var andre fighter, de havde altså taget, de har taget ikke alene pausen på gulvet, de har altså taget billetten hjem efter de øvrige. De var ikke kommet op, det må vi erkende. Han bliver ved, Mads. Han bomber ham nu. Ja, den er lidt for høj. Der havde vi nær fået Duarte ned i hovedet og også hernede. Nej, nu er det slut. Nu kommer der ikke mere, tror jeg. Ja, det er et spørgsmål om, han kan komme ind under tårn først.
Ej, nej. Der ser ikke ud som om. Der er ikke meget styr på lemmerne. Nej, jeg kunne ikke lide den måde, han tumlede rundt på der. Og så igen det lille nummer med faldbeskytteren. De få ekstra sekunder, der giver luft. Nej. Han er altså ikke klar. Meget rolig Jes Andresen. Meget cool kampleder i den her situation. Ingen panik. Det er flot at se. Ja. Mads kører igen. Stakkels Duarte, han bliver jaget herfra halvvejs til Mexico. Ja. Nej, det må være slut nu. Ja, jeg tror, han bliver. Ja, sådan er det. Den havde ingen sportslig berettigelse mere. Ingen sportslig berettigelse. Udmærket. Konsekvent. Flot stykke arbejde af Mads Larsen. Endnu et skridt på vej mod tinderne. Og Ove, bliver han ved med den stil? Og hvorfor skulle han ikke det? Så ligger der en interessant fremtid. Så ligger der en kanonkarriere foran ham. Fordi han er jo både præsentabel i ringen, må vi sige, og det betyder efterhånden ikke så lidt i de så ser vi lige Glimt, hvor han får Duarte slår helt ud af ringen. Og en halv meter længere, så har vi haft ham ned i skødet på os andre her ved ringen. Ja. Men Duarte må jeg nu sige, han har... Efter 2 minutter og 31 sekunders boksning i tredje omgang. Vinder på knockout, Mads Larsen! Med en flot sejr til Mads Larsen, tager vi igen en kort pause for Randershallen.